Vi vil fortsætte med at bede sammen. Ja, tak, Jesus, fordi du er hos os også nu. Tak, fordi at du er hos os alle dage. Det ved vi, det har vi hørt, men måske ikke altid mærket. Og her, du kender det tema, vi skal prøve at kigge ind i aften, og jeg beder om, at du leder os ind i det. Og giv mig noget til at formidle det, du vil have sagt. Amen. Jesus elsker dig, også når ulykker rammer. Det er måske lidt voldsomt, jeg kom til at tænke på med det tema her. Jeg kunne jo bare have skrevet om modgang rammer. Det har været lige så rigtigt, men nu blev det altså ulykker. Men det er den boldgade, vi skal være i aften. Og det er jo egentlig en påstand at komme med, altså at Jesus elsker også når ulykker og modgang rammer. Måske ikke bare rammer ind i det personlige liv, men også i forhold til den verden, vi lever i. Det er en påstand sådan bare lige at slynge ud. Fordi en påstand kan jo da være, at det har du ikke mærket meget til i dit liv. Det kan jo være din påstand. Og du tænker på den verden, du lever i, og den er på en eller anden måde sat i brand, blandt andet gennem krigen i Ukraine. Og du tænker måske, hvordan i alverden kan almægtig Gud, som skal have verden i sin almagts hånd, hvordan kan han dog tillade, at det sker? Og samtidig, at han elsker også denne verden. Det vi ser for vores øjne, når vi kigger sådan ud over verden, jamen det er jo hungersnød og tørke. Det er sult og elendighed. Der dør hver fjerde sekund i den her verden, der dør der et menneske af sult. Og ud fra den betragtning kan man godt spørge, jamen Gud, elsker du den verden, som du har sat os på? Når din kærlighed frem? Eller hvordan skal jeg forholde mig til en almægtig og kærlig Gud, der på en eller anden måde virker magtesløs i den verden, jeg er sat i? Hvordan skal jeg forholde mig til ham, hvis han er på samme måde i mit eget liv, i min egen verden, som i den verden, jeg kigger på, når jeg ser tv klokken 7 om aftenen? En af mine venner sagde en dag til mig for en stykke tid siden, at jeg kan godt sige dig, Egil, jeg er godt nok blevet lidt halvsmåsur på Gud. Nå, er du det? Ja, siger han, fordi jeg har lige fået at vide, at min mor har fået kræft, og jeg er så bange for at miste hende. Og det kan virkelig munde ud i et råb, Gud, hvor er du? Hvorfor Gud? Hvordan kan det være, at det skal være sådan? Gud, hvorfor sover du? Altså, hvilken betydning skulle det have at være elsket af en sovende Gud? Og hvor skulle håbet være deri, hvis man oplever ham magtesløs? Det håb, det er næsten identisk som den dag, jeg stod ved en dør og havde ringet på for at sælge de her DFS-lodsedler, som Henrik gjorde opmærksom på i formiddag. Og en venlig dame lukkede op, og vi stod og snakkede lidt om den her lodseddel, og så hvad angår håbet om at vinde, så sagde hun, ja, det håber jeg, der er 7-9-13. Det er jo ikke så forfærdeligt meget håb i. Men vi kan spørge, er det sådan et håb, vi egentlig går med til den Gud, som kalder sig almægtig? Til den Gud, som siger til os, jeg elsker dig, uanset hvad? Lad os nu prøve, om vi kan finde svar på det her. Lad os prøve at kigge i Guds ord og sige, hvad siger han selv i forhold til det? Det første, vi vil prøve at se på, det er, elsker han mig? Jeg ved godt, det har været tema. Men vi spørger alligevel og prøver bare med et kort svar i aften, for ligesom så at kigge videre på, når der sker ting og sager, som absolut ikke skulle stå i kalenderen, hvis vi selv skulle bestemme. Gud, elsker du mig? Og vi lader ham selv svare. Johannes 3:16. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det vi møder her, det er altså
et ord om, at Guds kærlighed er ikke bare ord. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sådan går til koncert, måske de lidt større, eller ser det på anden vis. Så kan de her stjerner, de kan godt stå ud på kanten og råbe til os alle sammen, I love all of you. Og hvad tænker, vælger du dig? Du aner ikke, hvem vi er. Og det er jo ikke sådan, Gud han står ude på himmelkatten og råber, jeg elsker jer alle sammen. Når Gud siger, han elsker os, når han siger, han har fattet kærlighed til os, så er der handling bag. For således elskede Gud verden, at han gav. Altså det, at Gud sætter sin kærlighed til den verden, vi lever i, og til de mennesker, og dermed også dig og mig, som lever der, det har garanteret, at det har kostet ham noget. Det er en dyr kærlighed, han arbejder med, når han arbejder med kærlighed til dig og til mig. For således elskede Gud verden, at han gav. Altså han var nødt til at betale for, at han kunne kalde sig for far i forhold til dig. Det kostede ham alt. Det kostede ham hans søns liv, at han kunne få fadertitlen i forhold til dig. Og at du har mulighed for at sige, du vor far, min far. For således elskede Gud verden, at han gav. Guds omkostning hedder Jesus. Intet mindre kunne gøre det, for at du kunne få en far at kalde på, og for at far kunne sige far om sig selv. Og når vi nu snakker om det med modgang og ulykke, og jeg må sige, det er jeg nødt til at sige, jeg er nok ikke den rigtige til at sige noget om det. Fordi Gud har været mig meget nådig, hvad det angår. Det har han. Jeg våger alligevel. Jeg forestiller mig, at vi mennesker kan komme derud, hvor der ikke er mening i noget som helst. Måske dybest heller ikke at snakke om Guds kærlighed midt i situationen, man befinder sig i. Midt i et kæmpe tab af en eller anden art. Og det der med at vide sig elsket ind i situationen, det må være vanskeligt for nogen. Måske for mange, jeg ved det ikke. Men lige præcis ind i den situation, der er der i hvert tilfælde et sted, og vel sagtens det eneste sted at se hen. Det er på Jesu Kristi kors. Der ser du, hvor højt du er elsket. Der ser du, hvor meget du er værd i Guds øjne. På korset. Lige der. For således elskede Gud verden, at han gav. Og det er vigtigt, at det er vores fokus, også når livet ramler sammen om ørerne på os. Men det er så den ene del. Er jeg elsket af Gud? Ja. Det siger han selv. Og vi vil fastholde, at hvad han siger, uanset hvad han siger, så er det sandt. Det er det her også. Du er elsket. Du har værdi. Du har Jesu værdi. Men hvad så når modgangen kommer? Hvor er Gud så? Er han der? Vil han mig der? Kan jeg mærke ham? I den forbindelse vil vi prøve, om i aftes fuldtes vi med
Peter. I aften går vi i Det Gamle Testamente for ligesom at få lys over det her. Så går vi i Det Gamle Testamente og vil være sammen med Josef. Bare lige et stykke vej. De var 12 drenge. Og det var den spæde start på dannelse af Guds folk i Israel. Josefs far, han gav sig af med særbehandling i forhold til Josef. Hvilket gjorde brødrene, hans brødre, rasende. De var rasende på ham. Misundelige. De kunne ikke døje ham. De kunne ikke udstå ham. Og ved en given lejlighed, så beslutter de altså at slå ham ihjel. Og nogen kender jo beretningen formodentlig. Han kommer ud til dem for at give besked tilbage til sin far, hvordan brødrene har det. Og da de ser ham komme ud i det fjerne, så ser de jo drømmemesteren. Kæledækken. Broren. Og da de så ham, der var det ligesom om, at alle deres tanker skulle omsættes til handling. Vi slår ham ihjel. Da han kommer frem, så smider de ham i cisternen i en brønd. Det blev sådan den gyldne middelvej frem for mor. Og det er jo her, vi nu skal prøve at følges med Josef. Han sidder der og ligger der, eller hvad han gør, nede i den her brønd. Mørkt og koldt, forladt. Det er håbløst. Mon Gud er med ham. Eller vi kan spørge på en anden måde. Mon Gud er med i cisternen. Vi lader lige det spørgsmål stå et øjeblik. Han bliver så trukket op af hans brødre, fordi de ser en fordel i at få ham solgt. Så er de da fri for at slå ham ihjel i det mindste. Så de sælger ham. De trækker ham hen til de her købmænd. Og så kan han ligge der og høre, hvilken værdi hans liv har i forhold til hans brødre. De sælger ham for en ungslaves værdi. Sagt på en anden måde, ved du hvad, Josef, du er nul værd. Du betyder så lidt, ja, ingenting for os. Nu kan vi da få lidt for dig i det mindste. Var Gud med der? Købmændene i øvrigt skulle til Egypten. Har det nu været etiopiske købmænd, eller købmænd fra Liberien, eller Liberia skulle, Libyen var det, jeg vil sige, var det så der, han skulle have været solgt til? Nej. Det var ikke tilfældigt, hvad der skete. Gud var med i cisternen. Og det er helt sikkert, kunne vi have spurgt Josef, da han var i cisternen. Josef, mærker du Gud? Erfarer du ham? Så tror jeg, jeg kender svaret, og du siger nej. Det er så mørkt og håbløst her, hvor jeg er. Der er ingen udvej. Eller da han lå der og lyttede til, at hans liv blev sat til pris, og hørte eller og kunne mærke, at nu blev de enige om prisen, og nu skulle han snart som slave videre til Egypten. Var Gud med der? I det der håbløse foretagende, hvor et menneske blev trådt på, som var han en flue eller en orm? Ja. Gud var med der. I hans mørke, i hans håbløshed. Kan vi vide det? Er det bare noget, jeg står og finder på? Vi kan vide det. Vi kan vide det, fordi Josef har selv sat ord på det. Han kommer til Egypten, og han kommer ind i Potifars hus og så videre. Der sker mange forskellige ting. Det vi skal have med nu kort, det er, at hungersnøden er kommet ind over Israel, og Josef skal aflevere mad
til dem, der kommer fra kornlagerne i Egypten. Og så kommer de. Brødrene. Hans brødre. Og han afslører sig for dem i anden om, da de kommer anden gang. Og så siger han det her til dem. Og det står i 1. Mosebog 45:5. Altså han siger det til dem ind i situationen, hvor de opdager, at det er vores bror. Den her mand i den høje stilling i Egypten, det er vores bror Josef. Og nu har han os i sin hule hånd. Nu kan hævnens time være sød. Og så står der. Nu henvender han sig til dem. Midt i deres fortvivlelse, midt i deres rædsel. Og så siger han til dem, 1. Mosebog 45:5. Vær nu ikke bedrøvede og skamfulde over, at I solgte mig hertil. Gud har sendt mig i forvejen til livets opretholdelse. Der har nu været hungersnød i landet i 2 år, og der vil gå 5 år uden pløjning og høst. Men Gud sendte mig i forvejen for at holde jer i live som en rest i landet, og jeg lader jer overleve i stort antal. Det er ikke jer, der har sendt mig hertil, men Gud. Og hvor vi må sige, jamen altså, Josef, det var da dem. Det var da brødrene. Det var da ikke Gud. Hvorfor blander du ham ind i det? Og her er Josefs vidnesbyrd over for brødrene og over for os. At Gud midt i mørke og ulykke og kaos arbejdede. Og det fortæller, at Gud lod brødrenes onde planer og handlinger tjene et godt formål. Tjene til, at Guds vilje sker med Josef, så han bliver livets brød for brødrene. Det er sådan en helt anden historie. Men det var faktisk det, han brugte ham til Guds folk. Men det var jo ikke noget, Josef, da han var i situationen, hverken kunne regne ud, se, mærke, erfare eller høre. Men ud fra det, han siger, så ser vi, at det er blevet hans erfaring. Derfor kan han vidne om det. Ved hvad, brødre? Det, der skete, det var Guds vilje. Tænk, at Gud kan føje så onde planer ind i sin vilje, så den tjener hans formål. Josef siger til sin fars, eller i forbindelse med sin fars begravelse, at til brødrene, så siger han til dem, at Gud vendte det onde til det gode. Det er et udtryk, vi også bruger i dag, ikke sandt? Og det har vi derfra. Det er en sådan Gud, vi får lov til at tilhøre. Den Gud, vi har konstateret, elsker os. Og lad os bare prøve at opsummere, hvad var det for et kaos, hvad var det for udfordringer, hvad var det for ulykker og modgang, Josef kom ud for. Det var kaos i familien. Det var det virkelig. Der var virkelig kaos i hans familie. Og kaoset ender jo så med, at de sælger deres bror frem for at dræbe ham. Så når det så er sagt, jamen så var der jo altså også had og løgn fra de allernærmeste. Det var også i familien. Han fik også en uretfærdig fængselsstraf. Sat i fængsel for noget, han aldrig havde gjort. Og han oplevede også, at en af hans fængselskammerater svigtede ham. Han lovede at tale hans sag for farve, og så glemmer han alt om Josef. Det gav lige 2 år mere i fængslet. Så han også oplevede i den grad at blive svigtet af sine venner. Han har oplevet naturkatastrofer i form af, at regnen udeblev i 7 år med hungersnød til følge. Han skulle leve i en anden kultur med mennesker af anden etnisk baggrund og sprog end hans eget. Og sikkert meget andet, men også at hans familie kom som flygtninge til Egypten. Alt sammen oplever
Josef. Selvom Gud var hos ham, så oplever han det her. Var Gud til stede med sin kærlighed, spørger vi, ind i den historie? Ja, vores svar må jo være, ja, hans vilje skete. Og undervejs står der faktisk flere steder i Josefs historie, at Herren var med Josef. Det står der flere steder. Hvordan Josef har mærket det, ved jeg ikke, men det står der. Det betyder i hvert fald ikke, at Josef slap af med mørket. Det betyder i hvert fald ikke, at Josef indimellem ikke kunne undgå andet end at spørge, hvorfor dog Gud? Men mon ikke det betød, det er der meget, der tyder på, at det betød, at fællesskabet mellem Gud og Josef blev stærkere. Det tyder på, at Gud arbejdede i sin skjulthed og skabte en tro og tillid i Josefs liv. Hvordan udmøntede det sig? Det udmøntede sig blandt andet på en virkelig, virkelig stærk måde. I og med, at han elskede sine brødre. Det gjorde han. Dengang de kom første gang, der måtte han gå væk. Han ville ikke afsløre, hvem han var. Der var en lektie, de skulle lære brødrene. Det var en vis mand, Josef. Der var en lektie, de skulle lære. Og derfor ville han ikke afsløre sig som deres bror. Men han gik simpelthen væk fra dem, og så græd han. Af kærlighed til brødrene. De brødre, som havde solgt ham. De brødre, som på en eller anden måde havde taget ungdommen fra ham, fra han var 17 til 30 år. Det havde de formået. Han elskede brødrene. Hvordan i alverden kan man komme sådan afsted? Så vidt som jeg ser det, er der kun et svar. Det er, at Gud har skabt kærlighed i hans hjerte til dem. Underforstået, at Josef er blevet trykket ind til Gud som hans eneste redning og håb. Ja, det er svært at forstå Gud, men altså, han har lovet at være med os alle dage. Alle dage. Om end det er i hans skjulthed, han følger, måske mange af dagene, så er han med alle dage. Også ind i dit og i mit liv. Sådan er vilkåret også for os i dag. Alle dage. Gud, han leder i sin skjulthed. Bærer i uopmærksomhed eller i ubemærkethed. Og ofte så rækker han sine velsignelser indpakket i gråt papir. Forstået på den måde, at vi måske ikke rigtig registrerer velsignelserne fra Gud, fordi de kommer på en måde, som er uforståelige for os. Det betyder, at vi som Guds børn kan være trygge midt i udfordringerne, midt i kampene, ulykkerne. Vi kan være det. Som jeg nævnte, det vist nok i formiddags, det her ord, som Paulus siger, som bedrøvede, dog altid glade. Og som sagt, glade der, det tror jeg ikke, det er følelsen af at være glad. Måske nærmere det med at eje en stille fred i sit hjerte af at være båret i det her. I det her, som jeg ikke selv magter. I det her, som jeg ikke selv kan se mig igennem. Så erfarer jeg mig båret dag for dag. Og måske ser jeg det bedst, når dagene, årene, mange år måske er gået og tænker, hvordan kom jeg dog igennem? Han bar mig dag for dag. Som bedrøvede dog altid glade. Det lyder så selvmodsigende. Men det er vel et udtryk for, at vores glæde først og fremmest hentes. Ikke i den verden, vi lever i. Glæden hentes først og fremmest ikke i det livsvilkår, vi har.
Men glæden hentes i en anden verden. En verden, som vi er en del af Guds rige. Vi synger en julesalme. Jeg ved, hvor glæden har sit hjem. Nej, det er ikke en julesalme i øvrigt. Det er det ikke. Det er dybt heller over i sin gang. Men det er så lige meget. Men jeg ved, hvor glæden har sit hjem. Og det var i Betlehem. Hvem er glæden? Det er Kristus. Vi bliver gang på gang sendt til Golgata. Det er der, glæden hænger. Og det er den glæde, der kan manifestere sig som en stille fred, som en stille undertone, når alle de andre voldsomme melodier kværner ind over mit liv, og jeg ikke forstår hverken det ene eller det andet. Som bedrøvede, dog altid glade. Fordi han, som har betalt prisen for mig, han er større, han er stærkere end det, jeg møder, og kan derfor også bære en synder som mig igennem. Og når vi ser ind i Josefs historie, og ser, hvordan Gud der arbejder i sin skjulthed med sit barn, knytter ham nærmere til sig, fornyer kærligheden i hans hjerte, både til Gud, men så sandelig også til hans bødler, til brødrene, jamen så siger det vel også noget ind i vores livssituation, også der, hvor det virkelig bliver svært. Der, hvor vi går i mørkets dal, som vi hørte om for i går, ikke rigtig kan se. Jamen, når vi ikke kan se, så træder vi måske nærmere til ham, som vi mener er med os. Selvom vi ikke kan se ham. Hvorved vores forhold styrkes, og min afhængighed af ham, vores afhængighed af ham, bliver større. Når vi spørger, elsker du mig, Gud Jesus, elsker du mig, også der, hvor jeg ikke mærker det, og der, hvor livet gør ondt, så er svaret ja, jeg elsker dig, mit barn, og jeg er hos dig. Og så det sidste, Jesu kærlighed til dig, det udmønter sig ikke bare i, at du og jeg får et godt liv her på jorden. Det er jo ikke, fordi han ikke gerne vil det også. Men hans vilje med os, det er jo at få os helt hjem. Det er hans endegyldige vilje. Det er, at du og jeg når frelst hjem. Hans vilje er at sætte os stævne på den nye jord, hvor alle problemer og ulykker og alt andet ikke er. Det er hans mål med dit og mit liv. Så tror jeg, at vi må holde over at overgive os til ham i bøn om, at han vil bære os dag for dag. Og jeg må samtidig sige til Jesus, nu når det er gode dage, og det har det stort set været for mig altid, og det kan jeg kun takke ham for. Men at hvis jeg skal opleve hårde dage med tab og ulykke, at han så vil bevare mig. At han så vil fastholde mig i troen på ham. At jeg ikke må blive bitter eller vred på ham og gå min vej. Jeg tror, vi skal øve os i det i gode dage. De dage, hvor vi mærker måske på en særlig måde hans omsorg og nærhed. De dage, hvor solen skinner over os på en eller flere måder. At han må bevare os under alle livets forhold. Jesus elsker os, og når han handler i vores liv, så er det altså med evigheden for øje. Lad os hvile i det, og så vil vi takke ham. Tak, Jesus, fordi du aldrig forlader den, du har kær. Tak, fordi at selv midt i det umulige står du som den, der kan bære igennem med trøst og håb
Og tak, Jesus, fordi at, ja, at vi ikke skal kunne forstå måden, du handler på. Tak, fordi vi ikke skal forstå det, du tillader komme ind over vort liv. Men tak, fordi vi ved os elsket med en evig kærlighed. Amen.